hedder Lis Christiansen, og jeg kommer fra Træningscenter Dalgaard. Jamen, jeg skal vise lidt arbejde fra jorden af og forklare en lille smule om, hvorfor jeg gør det. Hvad det er for nogle grundøvelser, jeg laver, og hvad det er for nogle ting, der er meget vigtige, når man arbejder med det. Og det er, at man ikke hænger i hesten, at man lærer hesten at blive meget følsom for den halve parade. Og så er det også bare lige at give folk en lille forsmag på, hvad de kan gå og lege med hesten, for at give noget variation i det at arbejde med hesten, at det ikke kun er ridning ud i terræn eller springning, men det er så mange andre ting også. Ja. Man starter selvfølgelig ikke med at arbejde med heste i lange liner. Man starter med at arbejde i longe og i kapsul, og det skal være kapsul, fordi hestens første lærdom i denne verden som ridehest skal være, at den lærer at afbalancere sig. Og der bruger vi voldeformerne til det, fordi man bruger volden til at lære hesten at gå lige ud. Og nu tænker man, hvorfor går man så rundt? Men det gør man, fordi hesten, ligesom vi mennesker, ikke er symmetriske. De er ofte venstrehåndede eller højrehåndede, og ligesom de mennesker, så er måske 95% af alle heste højrehåndede. Det vil sige, at de vil hellere gå venstre rundt, end de vil gå højre rundt. Og de, der har prøvet at arbejde med en ung hest, de ved, at heste ofte løber rigtig stærkt, når de skal gå rundt på volde til højre, når man starter med det. Og derfor er det vigtigt ikke at bruge bid til at lade hesten lære sit første volde for at lære i det hele taget at gå ind og afbalancere sig. Der skal man bruge en kapsul, hvis man i hvert fald vil arbejde efter nogle ordentlige heste kostprincipmetoder. Så der ligger selvfølgelig mange timers arbejde med Wilmer, før jeg nåede hertil, hvor han går afslappet rundt. For jeg vil sige, mindst en måneds boksering i højre og venstre volde, og lære hesten lige så stille og acceptere bidet, og så kan man begynde, når hesten kender volde, for at introducere tøjlen med kontakt til hestens bid. Så nu siger vi, at jeg har arbejdet et stykke tid med Wilmer i longe, og han kender voldeformen. Og så vil jeg til at begynde at arbejde lidt med ham med linerne. For linerne gør det, at de går i gang med at lære hesten at tage imod den halve parade i munden. Og det er jo det, vi skal kunne, når vi skal til at ride på hesten. Og hvis de vil ride konkurrence, hvis vi skal ride konkurrence, så bliver vi nødt til at lære hesten op til, at den respekterer den halve parade. Fordi den halve parade er det, at hele ridningen drejer sig omkring. Så nu siger vi, at jeg har arbejdet et stykke tid med Wilmer her. Og så vil jeg i gang med at lære ham og introducere ham. Bidet i munden. Det kender han selvfølgelig godt. Men det første, jeg gør, det er simpelthen, at jeg siger stop. Og så skal han stå. Og han skal gerne lære at blive stående, selvom jeg løsner på tøjlen. For det, at jeg løsner på tøjlen, det betyder korrekt forstået. Nu har jeg også lært Wilmer. Det lærer jeg alle mine heste, når jeg fløjter, så står de også. Så jeg kobler tit nogle lyde til. Og så løsner jeg på tøjet, og så skal han blive stående. Det gør han så ikke, for nu er han lidt anspændt herinde i dag. Når jeg går her i forhold til ham, så går jeg i midten af hans brystparti, fordi der er jeg forholdsvis passiv-drivende. Hvis jeg går bagved, så begynder jeg at presse ham lidt, og så går han mere aktivt frem. Man kan lege rigtig meget med ens kropsposition.
Og jo mere jeg går hen på hans bagbar, jo mere formindsker han voldens form. Så hvis jeg nu gerne vil skifte volde, så går jeg simpelthen op bag ved ham, fordi så kan han lige se, hvor jeg er, og så bruger jeg lige. Hesten bryder sig ikke om i starten, i hvert fald at have en lige bag det, fordi der har de enkelt synsfelt. Så det handler om at udnytte det, som hesten kan se og ikke kan se. Så vi prøver lige at lave en lille drejning igen. Så nu går jeg lige ind på hans bagpart, så jeg forvinsker han volden. Og så ser jeg lige, så nu putter jeg lige rundt. Nu vil jeg lige forklare en lille smule, hvordan jeg bruger de her tøjler. Så Vilmer går lige nu, for han er meget anspændt, og han kigger meget højt, og han har den der meget høje halsrejsning. Så vil han jo, hvis jeg satte mig på ryggen af ham, have nogle kedelige rygsving, fordi de vil være meget stive og lidt ubehagelige. Når vi bruger en hest til at ride på, så vil vi gerne have hesten til at rykke sig frem, op og med ryggen, bruge den skuldermuskulatur til at trække ryggen med op og begynde at søge frem til hånden. Og derfor, når han nu er hest med den statur, han har, så vælger jeg at køre tøjlen tilbage, fordi så hjælper jeg ham en lille smule ned og få den form, som jeg gerne vil have, han skal have som ridehest. Hvis jeg lader ham gå, som han går derop, så vil han ret hurtigt bygge en voldsom underhals og en stærk bulinje. Det jeg gerne skal have gjort som ridehest, det er, at vi får hestens, hele hestens ryglinje, overlinje, som man kalder den, bygget op, og underlinjen til at trække sig sammen. Så overlinjen skal så at sige strække sig, og underlinjen skal samle sig sammen. Jeg plejer at sige til mine ryttere, det er det samme som vores mave- og rygmuskulatur. Vores mavemuskulatur hjælper os med at holde os ramme i ryggen. Det hjælper rygmuskulaturen. Og vi skal jo som ryttere have bygget en stærk ryg op på hesten. Så derfor skal vi have styrket de her to strækker og bøjesystemer, som hesten har. Så når jeg arbejder med de lange line, så gør jeg det med det formål, at jeg får bygget en stærk ryg, en stærk hals, en buelinje, som forstår at trække sig sammen og arbejde sammen med ryglinjen. Og det er det, jeg går efter, fordi det er det, der gør hesten stærk, og det er det, der bygger hestens muskulatur op på en korrekt måde.